Lad os se, hvordan har ugens optag været? Jamen, vi har trænet meget vores offensive spil, så det har været positivt. Vi ser skarpe ud og har arbejdet lidt på sidste tredjedel af banen. Hvis vi så ser på Herlev Holms sæsonstart, hvad tænker du så? Jamen, de har haft lidt en dårlig sæsonstart, lidt ligesom vi selv har haft. Så man kan sige, jeg er ikke i tvivl om, holdene er ved at være spillet ind nu, og jeg tror også på, at Herlev Holm nok skal komme tilbage, så det er ikke en kamp, vi kommer til at tage let på, men der er ingen tvivl om, at vi går efter vinden, og det forventer os. Når vi så kigger hen mod søndagens kamp, hvad er så dine tanker omkring det? Jamen, det er to mandskaber, som generelt spiller ret fysisk. Jeg synes, sidst vi mødte Herlev Holm, gik de over og spillede lidt lange bolde efter Mathilde. Man kan sige, rygterne går, hvor hun er skadet, og så ved jeg ikke, om hun er med. Men hvis det er det, de går efter igen, jamen, så er vi forberedt på det. Går de over og spiller mere fodbold, jamen, så er det klart, så er vi også mere forberedt på det. Men der er ingen tvivl om, at vi vil gerne have spilstyrene den her gang.